Og det er da dejligt at se, at der alligevel er mødt så mange op på trods af vejret. I går der havde vi jo den her orkanagtige storm Dagmar, og lige snart er hun færdig, så har så den næste store storm Egon taget fat. Det er, hvad det vældig væseblære. Væseblære. Det har jo også været meget dramatisk i går, så fulgte I med i fjernsynet. Det var jo i onsdags, at der var 10, der blev dræbt på det der satiriske blad Charlie Hebdo i Paris, og der var en vældig jagt på de der mennesker, som blev afsluttet i går. Så det er jo vældige kræfter, der er i gang. Og så skal jeg så også i dag tale om nogle vældige kræfter med et verdensbilledes skabelse, en ny verdensbilledes skabelse og historien om Martinus. Jeg ved ikke, måske for 15 år siden, eller måske 10 år siden, det husker jeg ikke, der holdt jeg et foredrag i Aarhus, og på forhånd var jeg blevet kontaktet af en journalist fra Danmarks Radio. Han var i gang med at lave en serie om Gud og tro, eller Gud og videnskaben, eller et eller andet, så han ville også gerne lige hen og høre mit foredrag. Han kendte lidt til Martinus. Men efter han havde hørt mit foredrag, så skulle jeg nu ikke med i den programserie der. Men det var måske også godt det samme. Jeg tror, det handlede mest om religion. Men det interessante ved det var, at han sagde, men historien om Martinus, den er interessant. Det vil jeg altså gerne lave et program om en gang. Men han har ikke lavet det der program endnu. Men han synes bare, det var altså en god historie, altså en journalistisk set, ikke sandt? Så er det altså en landsbydreng fra Nordjylland, ikke sandt? Som i 30-årsalderen kommer i besiddelse af alverdens viden, ikke? Det synes han, det var en god historie at fortælle i fjernsynet, ikke sandt? Og det synes jeg også virkelig, at det er. Martinus blev født i 1890 op i Nordjylland, imellem Sindal og Frederikshavn. Og han levede et fuldstændig almindeligt og et helt normalt liv, indtil han blev 30 år. Og en gang imellem på denne klode, med århundreders, måske årtusinders mellemrum, bliver der født nogle store og meget usædvanlige genier. Lao Tse, Konfuts, Buddha, Mohammed, Jesus. Og for mig så er Martinus altså også en gæst fra en højere verden. Og han har efter min mening haft en fuldt udviklet kosmisk bevidsthed. Han har været indviet i tidligere inkarnationer. Og så har det været meget interessant at se, hvordan det fungerer i praktikken. Vi har jo også selv haft mange liv bagud, men vi kunne ikke huske de tidligere liv. Og så er spørgsmålet jo, hvordan kan de erfaringer, vi har gjort os i tidligere liv, blive overført til dette livs dagsbevidsthed? Og det kan det jo så ifølge Martinus ved, at man repeterer. Allerede i fosterstadiet repeterer man jo hele den biologiske udvikling, den darwinistiske udvikling. Vi går igennem fiskestadiet og abestadiet. Og så ved børnelejer og så videre, der repeterer man også de tidligere liv. Når man er i teenagealderen, så har man jo den ene kæreste efter den anden, og det var et par uger, et par måneder, og så en ny kæreste igen. Det synes Martinus, det er meget naturligt, for man skal jo repetere mange liv. Martinus selv, han var ikke noget ægteskabsmenneske. Og han sagde, det der med ægteskab, nå, det fik jeg overstået allerede som barn, dengang han legede far, mor og børn i 6-7 års alderen. Så fik han kendskab nok til ægteskabet. Mere behøvede han ikke, fordi det har han så haft i tidligere liv. Men det, jeg synes, det er, at det er interessant at se, hvordan denne bevidsthed kommer ind på jordkloden. Og det er jo sådan, når man er et år, så er man jo sådan biologisk moden til at lære at gå. Når man er to år, så er man biologisk moden til at lære at tale. Og når man er 12, 13, 14 år, så er man ved at være moden til at gå ind i puberteten og blive seksuel moden. Og jeg har også lige hørt her for nylig, at hjernen er faktisk først fuldt udviklet, når man er 25 år. Så det gør det jo lidt lettere at være lidt overbærende med alle de unge mennesker, der går og laver så mange dumme streger og drengestreger og sådan noget. De kan ikke gøre for det. Hjernen er ikke vokset helt ud endnu, men det er den så. Og Martinus mener altså, at når man når 30-årsalderen, så har man så fået lov til at repetere i princip de tidligere liv, man har haft. Det vil sige, at man kan få resultaterne fra tidligere liv med ind i det her liv, takket være denne repetitionskursus. Så når man er 30 år, så er man på den højde, hvor man var tidligere. Og Jesus, han fik jo også sin indvielse, da han var 30 år. Jeg tror, det er der i Bibelen, hvor han er oppe på forklarelsens bjerg. Han blev altså forklaret, han blev altså blev indviet. Der er også en britisk kanadier, Richard Maurice Bock, som engang fik et kosmisk glimt. Og han har skrevet en bog, som hedder Cosmic Consciousness, som blev udgivet i 1902. Og det er virkelig en klassiker inden for intuition og indvielse og kosmisk bevidsthed.
og han beskriver sådan 20 sikre tilfælde i litteraturen af folk, som er blevet indviet, som har fået kosmiske glimt eller kosmisk bevidsthed, og 20 sådan lidt mere usikre. Den kan jeg virkelig anbefale at læse. Den bliver trykt op og trykt op igen, altså på engelsk. Jeg tror aldrig, den har været udgivet på dansk. Men det svarer meget til Martinus' definitioner af kosmiske glimt og også af kosmisk bevidsthed. Da Martinus var 30 år, der fik han altså en stor indvielse. Han satte sig ned i en kurvestol, som stadigvæk findes op i museet heroppe, eller i hans mindestue. Og han var blevet anbefalet at meditere, og han skulle meditere på Gud. Og det udløste så en stor reaktion i hans bevidsthed. Men jeg skulle måske også lige sige forinden, altså, at Martinus fortæller, at allerede som barn, så havde han et meget inderligt gudsforhold. Han siger, jeg kan ikke huske en dag, hvor jeg ikke har bedt til Gud. Og han var altså meget optaget af Jesus, og Jesus var hans store ideal. Og han kom jo til at gå til præst, da han var 13 år. Og det var jo deroppe i det indre missionske Nordjylland. Og der fik han jo at vide, at børn, der blev født uden for ægteskab, de gik til helvede. Og Martinus var jo født uden for ægteskab. Så han kunne jo ikke sådan synes, det var da mærkeligt, hvorfor han skulle gå til helvede. Eller hvorfor skulle børn gå til helvede, fordi forældrene ikke havde været gifte. Og hvis et barn døde, inden det blev døbt, så gik det også til helvede. Og Martinus, han elskede jo Gud. Det kunne han slet ikke forstå. At hvordan skulle den her gode, kærlige Gud, som Martinus var så glad for, kunne finde på at sende små børn til helvede? Det kunne han ikke forstå. Så han havde lidt problemer i forbindelse med præstens forkyndelse. Men Martinus sagde jo, at hen i skolen, der havde de dansk og regning og bibelshistorie. Og bibelshistorie, det var hans kæreste fag, så han elskede jo at høre om alle de der ting fra Bibelen. Men det var den kirkelige kristendom, det her med at man skulle til helvede. Hold da op, mand, hvor de suser og viner. Det er souffløren. Hvad siger du? Hvad siger du? Det er Gud, der taler til mig. Men Martinus blev så uddannet ved mejerierne og arbejdede som mejerist, indtil han kom til København i 1918. Der var han altså 28 år. Så kom han til København, og der fik han arbejde som nattevægter og som postbud og forskellige løse jobs. Og så fik han så til sidst tilbudt, han havde en god ven, han fik tilbudt et kontorjob på et mejeri, og det er mejeriet Enigheden. Og det står der stadigvæk, altså Enigheden over det der mejeri. For kort tid siden, så stod der A Better Place. Det er det der firma, som laver elbiler. Så jeg tænkte, det var da meget fint, i dag hedder det Better Place. Men nu er det så lige fået navneforandring igen. Men hvis I kører der ved Lygten, altså der nede ved Nørrebro station og op mod Bispebjerg station der, der ligger stadigvæk Enigheden med skiltet Enigheden der, hvor Martinus sad og skrev. Og han sagde, at han skrev 10.000 tal om dagen. Og så gik han hjem og spiste aftensmad og gik i biografen, og næste dag stod han op og gik på arbejde og skrev 10.000 tal og gik hjem. Og han syntes, det måtte være noget mere i livet end bare det at sidde og skrive 10.000 tal og gå hjem og hvile sig og sove og gå i biografen. Han havde lyst til at gøre noget, udføre noget. Han tænkte på, at han ville egentlig gerne være missionær. Men det gik jo ikke, fordi at han troede jo ikke på det evige helvede. Det kunne han ikke gå ind for, så kunne han ikke blive missionær ifølge kirken. Men der var noget, der spirede i ham. Han havde lyst til at gøre noget godt. Og så var der så en på arbejdet der, som hed Ove Hubert. Han læste forskellige interessante nye bøger om nye religiøse retninger, og det har så nok været noget antroposofi og noget teosofi og noget af Østens visdom. Og så spurgte Martinus, jamen de der nye åndsretninger, har de noget med bøn at gøre? Ja, sagde den anden. Nå, sagde Martinus, det var godt, for ellers havde jeg været færdig med det på forhånd. Og så havde ham kollegaen på kontoret læst en bog, og den blev Martinus meget interesseret i. Så sagde han, jamen den kan du måske låne, men så vil jeg gerne have, at du træffer bogens ejermand. Så kan du tale med ham, og han har måske meget at fortælle dig. Og det var så en mand, som hed Lars Nibelvang. Og Martinus gik ud og besøgte ham der i februar 1921. Og han havde læst alverden. Han havde læst yogi-ting og indisk vis, østens visdom og teosofi og antroposofi. Han var så belæst inden for hele det esoteriske og ukult og det mystiske område. Og så talte Martinus meget med ham, og han fik jo så den der bog hjem. Og Martinus må have gjort stort indtryk på Lars Nibelvang, for mig. Han sagde til Martinus, før de skildes næste gang vi mødes, så vil det være dig, der er min lærermester. Og det synes Martinus, det var da sådan en lidt mærkelig høflighed, at
for han kunne ikke se, fordi Martinus havde kun gået i skole 7 år ved århundredeskiftet, altså 1900 der omkring, ved ikke, ude på landet. Han lærte ikke meget andet at regne og skrive. Han sagde, om sommeren gik de jo ikke engang i skole hver dag. Det var jo kun et par gange om ugen, fordi han var jo hyrderdreng. De skulle hjælpe til ved landbruget. Det var jo kun om vinteren, de gik i skole der og lærte altså ganske lidt. Så han var jo ganske ubelæst. I livets bog skriver han selv, at han var ganske ubelæst. Det er desværre blevet oversat til den engelske bog, at han var analfabet. Eller, jeg ved ikke rigtigt, det er i hvert fald blevet oversat med illiterate, altså analfabet. Men Martinus var altså ikke anbefalet analfabet, men han havde bare ikke læst så meget. Men ham, Nibelvang, havde givet ham nogle meditationsforskrifter, og han havde forklaret Martinus, at han skulle tage og købe en meget bekvem stol, han kunne sidde og meditere i, og for at bedre kunne koncentrere sig på det, kunne han anbefale at tage et bind for øjnene, og så sad han jo så der i sin, han købte så sådan en pilestol, som knirkede osv. Og Martinus, han synes, det var noget meget specielt med den der kurvestol. Han har også prøvet at sidde i den der kurvestol og meditere, når der var puder i, altså hønder, men så virkede den ikke. Nej, det skulle være de der rene pilekviste. Det er også lidt mærkeligt, at man finder de der vandårer med pilekviste, så er der nogen, der kan få de der pilekviste til at vride sig eller sådan noget. Men han synes i hvert fald, det var en vældig elektrisk og magnetisk stol der. Og så skete der så altså det, at han fik sin store indvielse, da han koncentrerede sin bevidsthed på guddommen. Og han så et lysende punkt i det fjerne, kom nærmere og nærmere, og så han, at det var Thorvaldsens Kristusfigur, og så til sidst så gik den altså ind, så blev den levende, og så gik den ind i Martinus' egen krop. Og derfra udgik der en lyskegle, og han fik sådan en vision, han så, at hele jordkloden drejede rundt i denne lyskegle. Og det var jo lidt svært måske lige at forstå i starten, men han fik altså ret hurtigt en fornemmelse af, at det var et tegn på, at han havde en mission, som var i forbindelse med Jesus, og som var i forbindelse med hele jordkloden. Og han fik altså den fornemmelse, at han skulle være med til at fuldkommen gøre kristendommen. Altså færdiggøre kristendommen, eller føre kristendommen frem til sin sluttelige, endelige sejr. Jamen er kristendommen da ikke allerede færdig? Ja, siger Martinus, hvis man ser på de kristne lande i dag, er der så nogle lande, som har større militærmagt? Er der større kriger end de kristne lande her på kloden? Nej. Altså det er absolut amerikanerne og NATO, altså det er de kristne lande, som er de største krigere på denne jordklode. Så, og Jesus, han var jo i hvert fald 100% pacifist. Bliver man slået på den venstre side, skal man vende den højre til. Og det vil man måske også blive, for det ville være meget provokerende, hvis man også holder den højre kind hen. Men Martinus siger det er, at hvis nogen vender den dyriske side til en, så skal man jo vende den menneskelige side til i stedet for. Det er det, der er meningen med det. Og det er det, Martinus i sin bog, det er bog nummer 4 omkring min missionsfødsel, det kalder han for den hvide ilddåb, ikke sandt? Og det var altså en indvielse ved denne Kristusfigur. Han skriver om det i den her bog nummer 4, som han nævnte, men han gør det også i det værk, han skrev på de sidste 10 år af sit liv. Det var Det Tredje Testamente, og den er så blevet udgivet som Det Tredje Testamente, den intellektualiserede kristendom i 2004. Og der skriver han, at han havde egentlig lyst til at komme med indvendinger under indvielsen, for han kunne ikke rigtig se, hvordan han skulle være med til at føre kristendommen frem til sin fuldkommengørelse. Og der var noget med, da Moses blev indviet til at føre israelitterne fra Egypten til det hellige land, så kom Moses også med protester over for Gud. Han hørte jo Guds stemme, og Gud gav ham ordre til, at han skulle gøre sådan og sådan. Så protesterede Moses altså noget over det, for han kunne ikke rigtig se, hvordan han skulle kunne klare det. Jeg kan jo øvrigt sige, at hvis I vil se den historie, så skal I jo gå i biografen og se Exodus. For det er jo historien om, hvordan Moses går ud af Egypten. Der var jøderne jo i fangenskab eller slaver der i Egypten, og hvordan de så kom frem. Jo, Moses han måtte jo føre menneskene igennem ørkenen i 40 år, så der skal man jo også holde styr på tropperne. Det kunne jo være svært nok at styre dem i så mange år, men Moses han udførte altså sin mission. Og så er det så altså, Martinus siger, ja, hvis han havde haft mulighed for det under indvielsen, så ville han også have gjort indvending over, at han fik det, men det var der ikke tid til eller mulighed for under indvielsen. Og så dagen efter mediterede han igen, og der fik han så det, han kalder den gyldne ilddåb. Og det er så altså, der oplevede han Guds bevidsthed, han smeltede sammen med Guds bevidsthed. Han mærkede, hvordan huset forsvandt, hvordan kroppen forsvandt, hvordan alt, hvad det havde med tid og rum at gøre, det var svandt, og han kom altså ind i denne guldglorie. Og han talte meget om denne guldglorie i de sidste år af sit liv, og kom blandt andet ind på det også i sin 90-års tale, som I kan høre på Martinus Instituts hjemmeside.
martinus.dk, hvis I vil. Og der bliver han altså, han fortæller under talen, at altså, det var som guld, og så kunne man mærke, at så blev han sådan helt rørstrømsk, og kunne ikke tale måske i 20 sekunder eller sådan noget, og så genvandt han stemmens kraft, og så sagde han, det må I undskylde, og så gik han videre, men der forstod man jo så at sige, at det var det største øjeblik, Martinus har oplevet i hele sit liv. Det var, da han fik den gyldne ilddåb og smeltede sammen med den universelle bevidsthed, sammen med guddommen osv. Men han har også skrevet om det i 6. bind af livets bog, om, i forbindelse med de gyldne trådes mysterium. Hvordan han så de her gyldne tråde, det bevægede sig i den ene ende, men fortonede sig ind i stilheden. De forsvandt bagved sansningens horisontrand. Det er altså, vores sansning har en horisontrand. Og der bagved, der kan vi ikke opleve noget. Men det er ikke, fordi det ikke er noget der. Vi kan bare ikke opleve noget af vores sanser. Og det er jo også det, Martinus han kalder for X1, eller jeget, eller skaberen. Det er det, der ligger bag det. Men der har han altså skrevet meget udførligt om denne gyldne ilddåb. Og det gjorde så, ikke bare det, nu har jeg sagt, Martinus fik de her to oplevelser. Og det var sgu ikke så mærkeligt så meget ved det. Men det mest fantastiske ved det, det var, at det blev en permanent tilstand. Altså han har fået en helt ny bevidsthedstilstand. Og noget af det første, han opdagede, det var, hver gang han stillede et spørgsmål, så fik han svaret. Han har ikke skrevet så meget om det, men jeg vil høre, det allerførste, han tænkte på at få svar på, det er, hvad med månen? Hvad er månen for noget? Hvad er det for noget? Og der kunne han så opleve, jamen det er et klodelig, at månen har været levende engang. Hvis vi ser sådan en mineralske klode ude i rummet, så kan det enten være nogen, der er på vej til at blive levende, eller så er der sådan nogen, der måske har været levende engang, og som så altså, at det er klode lige, ikke sandt? Og så tror man, jamen, når Martinus fik kosmisk bevidsthed, så kunne han bare lige sætte sig ned og lave hele verdensbilledet. Han havde haft kosmisk bevidsthed i tidligere liv, men det skulle ind i det her liv, ikke sandt? Det skulle ind i en fysisk krops dagsbevidsthed, ikke sandt? Og derfor skulle han så altså arbejde meget med det. Og så talte han jo så med Lars Nibelvang næsten hver dag om de her oplevelser. Og så kunne Lars Nibelvang, ja, men det, og det skriver den og den mand om, og det skriver han også om. Og så fortalte noget Martinus noget mere. Så sagde Nibelvang, nej Martinus, det der, det passer ikke. Fordi ham og ham, han siger sådan og sådan, og ham og ham siger sådan og sådan. Så det passer ikke, det du siger, Martinus. Nå. Så begyndte Martinus at argumentere, hvorfor det var, som han sagde. Og så til sidst, så sagde Nibelvang, nu kan jeg se det, Martinus. Du har ret. Det kunne jeg ikke se dig før, men nu kan jeg se det. Og så fortalte Martinus noget mere. Nej, sagde Nibelvang. Det passer ikke, fordi at yogierne lige siger sådan og sådan. Og, nej, Martinus, det passer ikke. Teosofferne siger sådan og sådan. Og så måtte Martinus hele tiden argumentere, ikke sandt? Og der lærte Martinus så faktisk altså at lave kosmiske analyser. Det specielle ved det er, at Martinus med denne meget store bevidsthedsudvidelse fik nogle nye sanser. Han siger selv, at han kunne sanse en åndelig verden bag ved den fysiske verden. Han kunne sanse de åndelige naturlove, de evige kosmiske principper, som ligger bag ved livet. Han kunne opleve den evige sandhed. Han kunne opleve Guds bevidsthed. Han havde adgang til at opleve det hele. Men det interessante er, at Martinus forklarer, at den viden fik han i en ordløs form, i en farveløs form, i en formløs form. Han fik samtidig åbnet for alle andre psykiske evner. Han fortæller andre, blandt andet i sin erindringsbog, han kunne gå ud af kroppen. Han kunne mærke folks sygdomme. Han havde også et clairvoyant syn. Det var når han fik nogle visioner i farver. Så der er jo mange i dag, som går på clairvoyanceskoler. De er clairvoyant, og de kan se det ene og det andet. Men Martinus han vidste, altså, hvis han fik en vision med farver på, så var det altså det clairvoyante syn, så var det ikke den kosmiske viden. Typisk, når man får sådan en kosmisk oplevelse, så kan man opleve, jeg er evig, jeg er udødelig. Der er ikke sat farver på, der er ikke sat form på, der er ikke sat ord på. Og for os er det lidt mærkeligt, at man kan få en viden, uden det er udtrykt i de her. Også det, man overhovedet kan opleve jeget. Jeg har også nogen, som jeg har læst om og snakket med også, som har haft en oplevelse af, at før der er bevægelse. Før den her verden, hvor vi lever og rører og bevæger os, der er der en forudsætning for det. Der er noget, som går forud for det. Altså, der er en eller anden slags skabeevne, en evne til at bruge energierne. Og helt bag ved det der er der altså det noget, som bruger alt det, vi kan opleve, ikke sandt? Altså, at man oplever det der evighedselementet, jeg-elementet, X1, som ligger bag alle oplevelser. Det er også noget, man kan opleve. Men jeg tror, noget af det mest typiske, som folk oplever ved det første kosmiske glimt, det er simpelthen, at de er udødelige, de er evige, ikke sandt? Men det behøver man jo ikke ligesom at sætte ord på eller sætte farver på. Det er bare en fornemmelse, man har.
Og noget af det, der fascinerede mig meget ved Martinus, det her med evigheden, det er noget, jeg har gået og tænkt meget på det seneste. Fordi man synes tit, evighed, puha, det er lang tid. Uendelighed, puha, det er langt ude i universet. Så det der med uendelighed og evighed, det føler vi tit, det er sådan noget stort, noget derude. Men Martinus siger, hvis man virkelig vil forstå evighedens og uendelighedens natur, skal man gå ind i sig selv. Og han understreger i den grad, vi har evigheden i os selv. Og det tænker jeg også, at nogle gange, i hvert fald, at nu er jeg lige blevet, blevet folkepensionist. Ja. Og så tænker man jo sådan lidt over livet, og tiden der er gået, og så videre, ikke? Og der er sådan visse ting, man kan mærke, at man bliver ældre. Men det er en inspirerende tanke for mig, når Martinus siger, vi har evigheden i os, ikke sandt? Altså, det er ligesom det, at livet, det er jo teater. Jeg får lov til at opleve mange ting. Det er mig, der oplever teateret. Og nu oplever jeg det i en lidt ældre krop, og en gang oplever jeg det i en ung krop, og en gang oplever jeg det i et barnekrop. Men altså, jeg har en evig kerne i mig, som så kan ligesom kan lade alt her passere forbi. Fordi hvis man ellers er en almindelig materialist, så er man jo et med kroppen. Det er jo også mange, der sådan, når man er i en eller anden problematisk situation, så føler man, at hele verden er helt forfærdelig. Men nogle gange kan man træde et skridt tilbage og sige, at jamen, jeg oplever, at det er forfærdeligt, ikke? Men jeg har jo min egen kerne, min evighed, som er uden for den her forfærdelige oplevelse. Og det kan også tit godt være en måde at tage problemer og sådan noget, når man begynder at få det her evighedssyn med ind i billedet. Men Martinus, han talte så med ham, Lars Nibelvang, i 7 år, og de diskuterede og snakkede om det. Og så sagde Martinus, fordi han var så skeptisk og vidste så meget, så måtte han jo argumentere, og der fik Martinus' altså analyser stor kraft, og nu skal jeg lige vende tilbage til det der, altså Martinus, han kunne sanse sandheden, han kunne opleve den evige sandhed direkte, ikke sandt? Men hvis Martinus bare gik ud og sagde, vi er udødelige, og kærlighed er verdensaltets grundtone, så ville man jo bare få en ny religion, som man kunne tro på eller lade være. Men Martinus, han siger jo, at Jesus, han gjorde det jo fantastisk godt. Det var ikke nogen kikser. Altså, og man kan sige, hvad vil det hjælpe, at der kommer ny Jesus til jorden, og så skulle han korsfæstes igen, og han skulle sige, fader, forlad dem, fordi de ved ikke, hvad de gør osv. Jamen, det er jo ikke så nødvendigt, fordi det er jo gjort på bedste vis. Man synes jo også, at bjergprædikken, det kan ikke udtrykkes bedre. Fader, hvor? Jamen, det kan ikke laves en bøn, der er bedre. Man kan læse om Martinus' tolkning af fader, hvor i den her bog, det hedder Bøndens Mysterium. Og det, bog nummer 11, og det er altså faktisk også bøn som videnskab. Så det kan ikke gøres bedre. Det er ikke flere religioner, vi har brug for her på jorden, men man har brug for, at det skal forklares logisk og videnskabeligt. Og Martinus sagde på sådan en lidt spøjs måde, det var, han sagde, min mission er at vise, at det betaler sig at være god. Fordi i dag så er folk så logisk tænkende, de er så videnskabeligt tænkende, de gør kun noget, hvis det betaler sig. Prøv en gang at forestille jer, hvis man virkelig kunne lave en åndsvidenskab, der viser, det eneste fornuftige, det eneste, der betaler sig, det er at være god. Det vil virkelig være noget, der vil kunne være med til at forandre verden. Og de Martinus interesserede i Stockholm har skrevet en brochure, som hedder Et verdensbillede, der kan forandre verden. Men det er jo lidt svært at forklare, at det kan betale sig at være god. Fordi det ser ud til, at det kan betale sig at snyde alle de andre. Det ser ud til, at det kan betale sig at investere i aktier og i guld. For hvis vi kun har ét liv, ikke sandt, så ser det ud som om, at det betaler sig at være egoistisk. Og det er jo det, der er så fantastisk med Martinus' verdensbillede. Det er et evigt verdensbillede. Og man skal have evigheden og uendeligheden med i det, for at kunne argumentere for, at det betaler sig at være god, ikke sandt. Og det indebærer jo så blandt andet det her med reinkarnationen. Og jeg ved godt, jeg har lavet lidt sår om det før, men jeg tager den lige igen, altså det her med karmabanken. Hvis nu, at man har fået millioner og milliarder ind på sin konto, og man gerne vil overføre pengene til næste liv, hvad gør man så? Man har jo glemt kontonummeret, når man bliver født næste gang. Og det er også en fjernsynsserie, det hedder Arvingerne, ikke sandt? I kan bare se, hvordan arvingerne de opfører sig, når der er nogen, der er døde, så pengene er sikkert også forsvundet. Så det, tænk nu, hvis man er mange millionærer og tror på reinkarnation, så må man jo fundere lidt over, hvordan kan pengene overføres? Men det kan de altså kun ved at give alle pengene væk, ifølge karmaloven. Evigt ejes kun de givende, altså ved at give tingene væk, så kommer de tilbage. Så det er jo også en meget, så man kan jo sige, at når man forstår de naturlove, det gælder, ikke sandt? Og det er jo netop det, man sender ud, det kommer tilbage. Når man begynder at forstå disse love, så kan man se det eneste. Så man kan jo faktisk sige, at hver gang man beriger sig på andres bekostning, og hver gang man beriger sig og ophober rigdom, så de andre ikke har adgang til disse ressourcer, så er man jo altså et minus for helheden, ikke?
Og Martinus siger, på en måde er der kun to levende væsener, en selv, og så er det hele det levende univers, eller hele guddommen. Hvordan er min relation til omgivelserne? Er jeg et plus for omgivelserne, eller er jeg et minus? Og netop hvis man lever meget egoistisk og tager en masse af pengene og ressourcerne for sig selv, så er man jo et minus for omgivelserne. Hvis man er hjælpsom og god og kærlig og giver penge ud, jamen så er man jo et plus for omgivelserne. Og hvis man slår og banker og skælder ud på andre folk, så slår og banker man faktisk sig selv, for det hele kommer tilbage til en selv. Og hvis man ser det her på den måde, der kun er to levende væsener, en selv og guddommen, jamen så slår og sparker man jo også på guddommen, når man slår og sparker på andre. Ikke? Så i virkeligheden, det med at skælde ud på andre og snyde med andre, narre andre, udnytte andre og have andre som slaver, det er det dummeste, man kan gøre. Fordi når man slår på andre, så slår man på sig selv. Når man slår på andre, så slår man altså på guddommen. Og oppe i Klint var der en dame, der havde set en krage på hendes terrasse foran sommerhuset. Og der var jo sådan en masse glas. Og så var der en krage, den var kommet op og slås med sit eget spejlbillede. Og den hakkede jo til for fuld kraft ind i vinduet. Og til sidst så begyndte det at bløde fra næbet, og næbet var ved at gå løs. Og jeg synes, det var jo et fantastisk billede på, når vi ikke er gode mod vores omgivelser. Ikke? For det vi er op og kæmpe imod, det er vores eget spejlbillede. Det er projektioner alt sammen. Når man går og skælder andre ud for et eller andet, åh, du er også så nærig, og du er altid sådan og sådan, jamen så er det jo faktisk ens eget problem. Det er projektioner, og det er altså spejlbillede, alt det vi ser derude, og det er jo vældig godt at blive gjort opmærksom på det. Så det vil altså med tiden jo få en meget stor indflydelse. Når Martinus bruger ordet kosmiske analyser, så er det fordi, han ønsker at gøre den sandhed, han har oplevet, tilgængelig for almindelig jordmenneskelig intelligens. Han vil ikke sige sandheden, som man skal tro på det, fordi så bliver der bare en ny dogmatisk religion. Men Martinus mente, at jorden havde brug for en ny åndelig vejledning. En helt ny vejledning. Fordi der er sket noget på jorden de sidste 300 år, der har vi haft skolegang, næsten almen skolegang over det hele. Og der har været den industrielle revolution og den franske revolution, og altså der er kommet en enorm intelligensmæssig eksplosion. Og i dag lever vi på en videnskabelig planet, en teknisk planet. Tænk også alt, hvad der nu er med mobiltelefoner og internet og computer og satellitter og så videre. Vi lever i en enorm teknisk videnskabelig verden, og vi har fået en enorm intelligensmæssig træning. Og det er grunden til, at trosreligionerne nu bliver forladte. Folk vil have en logisk forklaring. Det kan godt være, at man i mange religioner siger sandheden, men hvis den ikke er logisk argumenteret, så kan folk ikke tage den til sig, så er den altså næsten ligesom lidt naiv, ikke sandt? Så derfor skulle Martinus forklare den evige sandhed, som han har oplevet i intelligensmæssige analyser, i logiske analyser. Martinus anvender også et fint udtryk. Han siger, at den evige sandhed, eller den absolute sandhed, har haft flere inkarnationer her på kloden, ikke? Den er måske inkarneret med Lao Tse, eller Konfuts, eller Buddha, eller de der var nede ved pyramiderne i Egypten osv. Og inkærne. Og Jesus, han inkarnerede også den evige sandhed på sin måde. Men Jesus overbeviste folk om, at det var sandhed, ved at gøre mirakler. Altså han kunne helbrede de syge, og han kunne gøre mirakler. Og så troede man på, at det var sandt, fordi han kunne lave mirakler. Det vil sige, at det var ikke logisk forklaret. Folk var ikke på så højt et udviklingstrin. Han skulle nærmest fortælle det som børnehistorier, så folk kunne forstå, hvad der var, han sagde, ikke sandt. Men ikke desto mindre, så var det altså sandheden, han fortalte, men det var bare i en autoritær form, at han sagde, sådan og sådan skal I gøre, og sådan og sådan. Og folk opdagede jo også, at hvis de gjorde ligesom Jesus, så gik det måske godt, og hvis de gjorde det modsatte, jamen så gik det jo ikke så godt. Så Martinus siger, det at lave kosmiske analyser er det samme, som at gøre den evige sandhed tilgængelig for almindelig intelligens. Altså han laver analyser og forklarer det argumenteret og logisk. Og Martinus mener intet mindre end, at det er første gang i jordklodens historie, at der er blevet lavet en alt omfang. Hvad siger du, Egon? Det er da utroligt, som det visler derude udenfor. Men Martinus han skulle altså gøre de her analyser tilgængelige ved at indpakke dem i en logisk form.
Og det, der er ryggraden i hele Martinus', det er altså, at det er et evigt verdensbillede. Martinus, han beskriver evige, uforanderlige lovmæssigheder. Martinus går ikke ud og sige, du må ikke spise kød, og du må ikke drikke alkohol, og du må ikke ryge, og du må ikke gøre sådan og sådan. Martinus siger, jeg siger, hvordan tingene virker, og så må man selv handle, som man vil. Det er ligesom, hvis man går til lægen, og lægen, man taler med lægen, så siger man, at man ryger. Så siger lægen, jamen, så får du sorte lunger, og du får måske kol, eller du får måske kræft, eller sådan noget. Men lægen er da ikke vred på sine klienter, fordi de ryger. Det må de da selv om. Men lægen skal oplyse om, hvordan det virker. Og sådan følte Martinus det også. Han skulle bare tale om for menneskerne, hvordan det virker, hvis man gør de forskellige ting. Men det er sådan lidt misforstået, hvis man siger, nå, du er interesseret i Martinus, jamen, så må du ikke ryge, eller du er interesseret i Martinus, så må du ikke spise kød, eller ikke må gøre det og det. Det må man da selv om. Men Martinus viser bare, hvis man spiser kød, jamen, så virker det sådan og sådan usundt, eller hvis man gør det, så virker det usundt. Han har altså forklaret, hvordan livet fungerer. Og jeg har tænkt meget over Martinus. Jeg lærte allerede om det som teenager, så jeg har faktisk været interesseret i Martinus i 50 år. Og jeg tænker jo dybere og dybere, at man tænker som regel filosof med en hånd under kinden, og ikke på mikrofonen. Og helt nede i bunden af det hele, så er jeg altså kommet til, altså det dybeste i hele Martinus verdensbillede, det er, livet eksisterer, og livet fungerer. Og sådan er det bare. Altså, Martinus mener jo, at hele universet har altid eksisteret. Det har altid været der. Det har ikke været et tidspunkt, hvor der er tomrum. Hvordan kan noget blive til at ingenting? Hvordan kan noget levende komme til at noget dødt? Med energien, der er vi ret enige om, at energi kan ikke komme til at ingenting. Og energi kan ikke blive til ingenting. Jamen, hvordan kan så noget levende blive skabt af noget dødt? Det er lige så umuligt at forklare, at noget levende kan blive skabt af noget dødt, som det er at forklare, at energi kan blive skabt ud af ingenting. Og det er jo så enkelt en forklaring. Energien har altid eksisteret. Energien er konstant, den har altid været der. Men hvorfor er den der? Jamen det er den altså bare. Der er visse ting, det er altså de evige fænomener. De er karakteriseret ved, at de har en eksistens. Men vi er så vant til, hvorfor står den kop der? Jamen det var fordi Erik stillede den der. Eller hvorfor er den talerstol? Jamen det var en møbelsnikker, der lavede den. Og hvorfor viner det ved vinduerne? Jamen det er fordi det blæser. Og vi er vant til at kunne få en årsag til alle ting. Vi lever i det skabtes verden. Som er med energier, bevægelser, det er en evig forandring. Og der er en årsag til hver eneste forandring, men det er noget, som står bag den forandring, og det er noget, der står bagved. Det er ikke noget, der er et resultat af en skabelse. Det lyder måske sådan lidt banalt, men altså, Martinus deler altså tingene i to grupper, og det ene, det er det der evige ting, de er uforanderlige. Altså, hvis det er evigt, så kan du ikke, hvis noget bevæger sig herfra dertil, så er det ikke det samme, som det var før. Jamen, så er det ikke evigt, så er det jo foranderligt. Og det er altså det, at der findes altså visse fænomener, som bare eksisterer. Og det er, jamen hvorfor findes der liv? Martinus mener i øvrigt jo, at hele universet er et eneste stort levende væsen. Han bruger også meget tit det der udtryk med, at som i de store, så også i de små. Vi kan for eksempel opleve, at vi er levende. Vi kan opleve, at vores organer er levende, vores celler er levende. Og måske i bedste fald, så kan vi også gå med til i biokemien, at vores molekyler er levende. Men vi ved jo, at dernede, der er der partikler og tomrum. Der er atomkerner og der er elektroner. Der er partikler og tomrum. Men der er liv. Der er liv i det. Og så mener han, når vi kigger ud på verdensrummet, jamen der ser vi jo også partikler og tomrum. Men det er kun for den fysiske videnskab, der er tomrum. Der er bevidsthed i tomrummet. Det er bevidstheden, der styrer partiklerne. Så hvorfor, som Martinus, han siger, bare man tager en dråbe mosevand. Det er jo sprængfyldt med liv. Og sætter man en biolog og en biokemiker til at undersøge et dråbe mosevand, det er jo så logisk og så genialt udtænkt. Det fungerer så perfekt. Jamen hvorfor skulle der så ikke også være liv derude? Og Martinus så mener jo altså, at hele det evige uendelige verdenshal, det er et eneste stort levende væsen. Hvorfor er det levende? Hvornår blev det levende? Hvornår blev det lavet? Og der argumenterer Martinus for, det har altid været der, og det er aldrig nogensinde begyndt. Men det interesserer man sig slet ikke for på universiteterne endnu. De mener, at alting. Derfor mener de, at livet må have haft en begyndelse. Universet må have haft en begyndelse. De kan slet ikke forestille sig. Det er klart, at det synlige univers, det er jo så blevet skabt på et eller andet tidspunkt. Men altså, universet i betydning verdens altet, altså alt, hvad der overhovedet eksisterer, det har jo altid eksisteret. Så i virkeligheden er det jo tale om en evig omskabelse. Og det er altså noget af det helt grundlæggende i hele Martinus' verdensbillede. Fysikerne, de er på jagt efter noget, der hedder teorien om alting. Man har de fire store naturkræfter, det er
gravitationskraften, altså tyngdekraften, og det er de elektromagnetiske kræfter. Så er det de stærke kernekræfter og de svage kernekræfter. Og det vil man gerne have på én formel. Einstein arbejdede det sidste halvdel af sit liv på at få det på én formel, og nu er det noget med strengteorien, og fysikeren, de arbejder, de skal have teorien om alting. Men da jeg læste om det, så tænkte jeg, jamen det er da Martinus, der har lavet teorien om alting. Hvad er emnet for Martinus? Ja, altså, hvis nu man vil skrive en bog om helse, jamen så er det jo den fysiske krop eller maden, der er emnet. Eller... Men hvad er emnet for Martinus? Det er faktisk alt, hvad der eksisterer. Martinus arbejder med, at i rummet, så kan man gå i det uendelige ned i mikrokosmos, og man kan gå i det uendelige op i makrokosmos. Der er ingen grænser for størrelse. Martinus beskæftiger sig med alt, hvad der findes i rummet. Og han beskæftiger sig med, at vi har en evig fortid, og vi har en evig fremtid, alt inden for tid. Det vil sige, at Martinus tager alt tid og alt rum i betragtning. Så er det jo altså også teorien om alting. Siger jeg noget forkert, eller hvad? Ja. Er der en besked til mig? Nej. Så det, Martinus beskriver, det er, hvordan livet eksisterer, og hvordan livet fungerer. Og det, han vil vise for os, det er altså, hvordan vi kan leve på en anden måde ved at gøre opmærksom på, hvordan tingene virker. Og Martinus' hovedtanken i hele hans værk, det er jo altså, at vi udvikler os frem mod en fuldkommenhed, ikke sandt? Og det er det fine ved det, at alle levende væsener har et evighedslegeme. Derfor går ingen oplevelse spildt. Enhver oplevelse, enhver træning, enhver øvelse har en rolle i forbindelse med udviklingen. Hvis man ser på den darwinistiske udvikling, så har man fundet ud af, at der sker en mutation for cirka hver 5.000 år, som giver mennesken en større hjerne. Så hvis nu skal mennesken udvikle sig lidt, så må vi jo sidde og trille tommeltotter i 5.000 år og vente på, nu kommer den næste mutation, som giver en større hjerne. For de tror virkelig, at det er mutationerne, som bringer udviklingen frem. Jamen så er det jo stort set spildt alt det, vi oplever. Og det er også sådan, at hvis jeg samler informationer ind hele mit liv, jeg kan jo lige fortælle lidt om det til andre, men næsten alt det, jeg har lært om matematik og skak og sådan noget, det går jo tabt, når jeg dør. Og hvordan starter det hele? Jamen det er sket ved mutationer, det er sket ved tilfældigheder. Det er en ufattelig stor mængde information i de første gener, og, altså i arveanlægene. Hvordan er det kommet til ved en tilfældighed? Så samler jeg information ind til hele livet, og når jeg dør, så forsvinder det ud i den blå luft. Det er jo en mærkelig forklaring. Den viden, jeg bliver født med i form af de 23 kromosompar, det er opstået ved tilfældigheder. Det er en viden, der er kommet ud af den blå luft. Og specielt hvis man har læst biokemi og biologi, så synes man jo, det er en ufattelig stor information i det, der opstår ved tilfældighed. Og så næsten stort set alle de informationer, der bliver samlet ind i livet, de er jo spildt, for vi lever jo kun én gang. De forsvinder ud i den blå luft. Og derfor er det jo helt anderledes logisk med den evige udviklingslære, at ingen information, som jeg har indsamlet, ingen træning, ingen øvelse er spildt i forhold til udviklingen. Fordi det bliver lagret i form af hukommelse, og gentager vi det tilstrækkeligt mange gange, i form af vaner og talenter, som kan overføres til et kommende liv. Og derfor bliver Martinus' verdensbillede jo også utrolig positivt, fordi at det hele giver en mening. Og jeg plejer at sige, at Martinus, han har forklaret tre store ting. De tre største ting i Martinus' verdensbillede, det er, at han for det første har forklaret meningen med lidelsen. Han har forklaret meningen med smerten og problemerne og sygdommene. Og det andet er, at han har forklaret om mikrokosmos. Han har forklaret om vores organer, vores celler og vores molekyler, at det også er levende væsener, og hvordan vi skal behandle disse organer, celler og molekyler, og hvordan vi skal tænke for at kunne opnå en fuldkommen sundhed. For at mennesker kan komme til at leve i en fuldkommen sundhed og velvære, så skal de vide, hvordan livet fungerer. Og det har han beskrevet meget, især i de to bøger, Den ideelle føde og Bisættelse. Men også i den der femte symbolbog, som udkom for kun 3 år siden. Det er en symbolbog, der er udgivet på basis af symboler, som Martinus har forklaret. Han har altså forklaret, hvordan vi skal have kærlighed til mikrokosmos. Og det tredje store ting, ja, der er selvfølgelig mange store ting, man kan læse det 20 ting op, 100 ting op, men de tre store for mig, det er i hvert fald forklaringen af meningen med lidelsen, og det er, at vi skal være kærlige over for mikrokosmos, og det tredje, det er polforvandlingen, hvordan han forklarer, at
Planterne er dobbeltpolede. Vi har jo også nogle engle og åndelige væsener. De er altså også dobbeltpolede. Men i slutningen af planteriet, der begynder det at spalte sig ud i hanblomster og hundblomster. Altså på bøgetræer, birketræer, egetræer, så har man godt nok den samme stamme, men så har man nogle rakler, det er hanorganerne, og så har man nogle andre, nogle, det er jo så hundorganerne. Altså man begynder på den samme plante og spalte det ud. Og sådan noget som hamp og humle osv., der har man, og pil, der har man specielle hankønsplanter og hunkønsplanter. Der er lige sådan en lille morsom historie, at i 1984, der var jeg over og holde foredrag i USA, og jeg kom også op til det nordlige Californien, hvor der stadigvæk boede nogle hippier i nogle campingvogne. Og der kom jeg så til at holde telt i det lokale forsamlingshus. Det var så sådan en tipi, sådan et telt der. Det var det lokale forsamlingshus. Og jeg fortalte om Martinus og fortalte om poludviklingen. Og så fortalte jeg jo så også om, at de højst udviklede planter, det var jo der, hvor de var ved at skille sig ud til at blive enpolede. Og den enpolethed fortsætter jo i dyreriet med hanner og hunder. Og de røg jo hamp, altså de røg jo hash op. Og men det har nok ret i. Vi mener også, ligesom Martinus, at hash, det er den højst udviklede plante. Så det var jo godt argument for Martinus' udviklingslære, så den købte de. Men så begynder de mest primitive dyr, altså sådan nogle snegle og sådan noget, de kan faktisk godt have en periode, hvor de er hanvæsener, og så nogle gange er de hundvæsener. Det har jeg hørt om ved vinbjergsnegle og nogle andre dyr. Men altså, vi kommer fra en dobbeltpolethed og bliver mere og mere enpolet. Og Martinus mener, at aberne og dyremenneskene, det er de mest enpolede. Der er man mest udbredt han og hund. Men derfra, så begynder man at blive dobbeltpolet igen. Og hvad er det, der sker i dag? Jamen, der er jo mange kvinder, de går ind på mændenes område. Der er mange mænd, der går ind på kvindens område. Der sker så mange ting i dag, som der faktisk ikke er nogen særlig logisk forklaring på i de tilgængelige ting. Fordi vi ser bare, der bliver flere og flere skilsmisser. Der bliver flere og flere homoseksuelle. Man ser, at mænd og kvinder begynder at ligne hinanden mere og mere. Der sker så mange ting, som man ikke har sådan en logisk forklaring på. Og Martinus, han har givet en fuldstændig logisk køreplan for udviklingen fra enpolethed til dobbeltpolethed. Og den del af udviklingen, Martinus har beskrevet fra enpolethed til dobbeltpolethed, det passer med det, vi kan observere på kloden i dag, det man kan observere i historien, og det man altså kender for sig selv. Og det, der gør, det er altså, at den maskuline pol, den maskuline side, vokser frem i kvinderne. Derfor begynder kvinderne at lide mændene mere og mere, og den feminine pol begynder at vokse frem i mændene, og så begynder de at blive mere og mere feminine. Og mænd og kvinder bliver mere og mere lidt i hinanden, og det bliver ved med at fortsætte, indtil de bliver dobbeltpolede. Der er selvfølgelig lige et lille problem, det der med, hvem der skal føde børnene, og hvem der skal give børnene die. Men Martinus mener på, længere frem i udviklingen, så bliver vi lige så fuldkomne som Jesus, der kan lave mirakelhelbredelser, som også kan materialisere og dematerialisere sin krop. Og først der får vi den 100% ligestilling, når kvinder ikke behøver at føde børn mere. Men altså rent bevidsthedsmæssigt, så bliver man jo altså mere og mere dobbeltpolet. Og der er jo så meget forvirring inden for det seksuelle område, og der er så mange seksuelle minoriteter osv. Vi havde engang et kursus i Martinus' polforvandling eller seksuelle udvikling op i Martinus Center i Klint. Og så kom der en ung mand, og han var vældig interesseret. Så efter kurset, så sagde han, da jeg kom, så troede jeg, at jeg tilhørte en seksuel minoritet. Men da jeg gik herfra, forstod jeg, at jeg repræsenterer et evolutionært trin i udviklingen. Altså det vil faktisk sige, at Martinus har givet en logisk forklaring på alle trin i udviklingen. Og der findes mange naturlige ting. Der findes selvfølgelig også nogle helt sygelige ting, og det har han også forklaret, hvordan de kan opstå, fordi det er noget, som går over flere liv. Og hele den køreplan for den seksuelle udvikling kan man læse om i det femte bind af livets bog. Så Martinus, man kunne spørge, hvorfor blev så Martinus født nu? Hvorfor kunne han ikke være blevet født tidligere, og hvorfor kunne han ikke være blevet født noget senere? Men hvis Martinus var blevet født for 300 år siden, jamen så havde folk slet ikke brug for det. De har altså ikke stillet alle de der spørgsmål. Og i dag findes der så mange religioner, så mange åndelige retninger, og Martinus siger, at han har ikke skrevet det, han har skrevet, for at lede folk væk fra det. Så længe altså man gerne vil have en religiøs tro, det er sandt, fordi det står i Bibelen, det er sandt, fordi at det står i Koranen, eller det er sandt, fordi det er kanaliseret fra den åndelige verden, eller det er sandt, fordi han har sagt det, så accepterer man det. Så er man jo i de trosreligiøse, ikke sandt? Og min erfaring med at holde foredrag med Martinus, og også man kan se, hvor mange der abonnerer på Kosmos ude i verden osv., det er jo så altså, at
der er den mindste interesse for Martinus i de religiøse lande. De lande, som er mest religiøse, der er et minimum af interesse for Martinus. Men i de mest materialistiske lande, der er altså den største interesse, fordi der har man fået en vældig intelligensudvikling, og der vil man have logiske forklaringer, og det er så dem, Martinus kommer med. Der er også størst interesse i de lande, hvor der er flest homoseksuelle, hvor der bliver født færrest børn, hvor der er flest kvindelige ministre, flest kvindelige direktører osv. Altså man kan se, at der er størst interesse i de lande, hvor man er kommet længst frem i ligestillingen mellem mænd og kvinder. Og der er størst interesse for Martinus i de lande, hvor man har den højeste skatteprocent. Fordi det afspejler netop, at vi lever i et velfærdssamfund, ikke? Og før, da man var meget enpolet, der levede man meget i en slags egoistisk kærlighed. Man levede for familien og alt det, der var udenfor. Man kæmpede, så blodet sprang fra neglene for at give mad til sine egne børn. Men naboens børn eller den anden by, de måtte bare sulte, de måtte klare sig selv. Man arbejdede kun for sig selv og sin familie. Så efterhånden så blev det så måske fra landsbyen osv. Men i de mest udviklede lande, der er det ikke familien, som skal sørge for de syge og de gamle. Og der, hvor man ikke har pensionsordninger, pensionskasser og alt sådan noget, så er ens pensionskasse jo, at man har 12 børn og 100 børnebørn, som så kan tage sig af en, når man er blevet gammel, ikke sandt? Men i det moderne velfærdssamfund, så er det ikke familien, der skal tage sig af de enkelte personer, så er det jo altså samfundet, ikke sandt? Så i de lande, hvor man er længst fremme i human velfærd, og det skal jo finansieres over skatten. Det er altså de mest humant udviklede lande, og det er også der, der er den største interesse for Martinus. Men Martinus, han, nu springer jeg så lige lidt tilbage. Han brugte faktisk de første 7 år efter indvielsen fra 1921 til 1928 på at få analyserne på plads. Der findes et foredrag, hvor han siger, at det tog ham 3 år at få overblik over hele verdensbilledet. Nu nævnte jeg lige det der med månen og sådan nogle ting. Jamen, han oplevede den ting og den ting og den ting og den ting. Han fik ikke hele verdensbilledet færdigserveret. Altså, han har jo gjort den oplevelse og den oplevelse og den oplevelse, så det har alligevel været et større puslespil for Martinus at få det hele til at lagt på plads. Og i 1924, der begyndte han så at tegne sine symboler, og det er jo meget interessant altså. Han begyndte selvfølgelig at skrive lige med det samme, da han havde fået kosmisk bevidsthed. Noget af det første, han gjorde, det var, at han købte en skrivemaskine og sad og skrev. Men det er ikke bevaret, for han siger, at han jo kun skrev brev hjem til sin mor, og sådan, så han ikke skrevet ret meget. Så det skulle også, han skulle træne i at skrive. Og han fortæller, at efter de første 7 år, der var alle hans almindelige mikroindivider blive udskiftet med lys mikroindivider. Altså de celler og de mindre væsener der, altså. Og han sagde, at det var faktisk først også efter de 7 år der, hvor han følte, at nu var han færdig med sine skriveøvelser. Og der altså træne og øve sig i at skrive og forklare osv. Og der begyndte han så at skrive på livets bog B1 i 1928, og den blev udgivet 4 år senere i 1932. Men det interessante er jo så, at i 1924 begynder han at tegne symbolerne, og der findes jo så også nu, der findes den her skitsebog. Og der har han så i 1924 købt sådan en skitsbog, hvor han tegnede symboler, og det var så altså forstudier til livets bog i billeder. Og der er 10 symboler i den skitsebog, og de 9 af dem, dem har han kasseret, fordi at han nåede til bedre forklaringer og bedre modeller. Der var kun et symbol, som fik lov til at gå videre. Og det symbol, første symbol, det var sådan en trekant over det levende væsens treenige struktur. Det er skaberen, skabeevnen, og det skabte x1, x2, x3. Og den kommer jo så også i en kommende symbolbog. Vi arbejder lige på at færdiggøre en symbolbog. Martinus tegnede nemlig i alt 100 symboler, og han fik lavet skriftlige forklaringer til de 44 symboler, som er udgivet i de første 4 symbolbøger, som hedder Det evige verdensbillede, bog 1-4. Og så har han så forklaret de andre symboler i foredrag, som er blevet optaget på bånd. Og femte symbolbog, den handler om sygdom og helbredelse i kosmisk belysning. Og det er altså en enormt inspirerende bog. Og den handler altså om, hvordan man kan ødelægge sit helbred ved at spise forkert og ved at indtage forkerte nydelsesmidler. Men den handler især om, at årsagen til alt sygdom skyldes fejltænkning. Det skyldes forkerte tanker. Så det er altså et enormt inspirerende værk. Og udover den ideelle føde og bisættelse, så må man så sige, at femte symbolbog, det er altså også virkelig blevet et hovedværk i det her, det hedder kærlighed til mikrokosmos. Meget enkelt, siger Martinus et sted. Mennesket danner skæbne på 3 områder. I sin relation til andre mennesker,
i sin relation til dyrene og i sin relation til mikrokosmos. Så er der nogle mennesker, de er meget venlige over for andre mennesker. Og de er meget venlige over for dyrene, og de er måske vegetarer, og de er måske ligefrem veganer. Men de er alligevel syge og elendige. Og så siger Martinus, jamen så er det fordi, de har overset et tredje område, og det er det her med at vise kærlighed til mikrokosmos. Og det kan man så sige, altså hvis man indtager giftige stoffer, som er giftige for organismen, det er altså mishandling af mikroverdenen. Man kan mishandle dem med røg og tobak og alkohol. Og han siger også, at vi er nu på så højt et udviklingstrin, at kød ikke er sundt for os længere. Det er faktisk også med til at underminere vores mikrokosmos, men det er jo sundt for løver og tiger og hunde og katter osv. Så det er altså et meget fint værk om, hvordan vi også skal være kærlige over for mikroverdenen. Men Martinus begynder så at tegne de her symboler i 1924, og da så livets bog bliver udgivet i 1932, så har Martinus nok regnet med, at alle symbolerne skulle publiceres i livets bog. Og det er altså Martinus' hovedværk, og det er i 7 bind. Og hvis det var mig, der havde været Martinus, hvad jeg altså ikke er, så ville jeg jo skynde mig at skrive det der bog færdigt, lige efter jeg fået kosmisk bevidsthed. Men så ville jeg nok også have blivet stresset og fået hul i maven af det. Men Martinus, han vidste, at det hele var retlagt, så han ikke behøvede at stresse osv. Og Martinus, han var faktisk 70 år. Det var først i 1960, da han blev færdig med livets bog. Nibel vang så også til Martinus. Martinus, hvis jeg havde dine evner, så ville jeg jo arbejde både nat og dag. Ja, men det er også derfor, du ikke har de der evner. Maskineriet skal jo holde. Og det hedder så, at Martinus tit, hans rytme var en større klokken 4 om morgenen, og så ved middagstid, så skrev han op til klokken 12. Og så lavede han andre ting om eftermiddagen, snakkede med folk, eller tegnede, og fotograferede, og gjorde andre ting, og snakkede med, hørte radio, og snakkede, så fjernsyn om aftenen, og så videre. Så han nåede alligevel at gøre det færdigt. Men der kom ikke ret mange symboler i slutningen af livets bog. Der er kun 12 symboler, der er publiceret i livets bog. Og så fik han den fornemmelse, at nu skal jeg lave et supplement til livets bog, og det er så de her symbolbøger. På et møde siger Martinus, ja, jeg har jo tegnet 100 symboler. Han var også på Island og blev interviewet. Og så spurgte journalisten, nå, hvad skal du så hjem og lave, Martinus, når du kommer tilbage fra Island? Ja, jeg har jo tegnet 100 symboler, og jeg er ikke færdig med at forklare dem endnu. Og i mange år har vi troet, at de vil nok aldrig blive forklaret de sidste 56 symboler, som han ikke har skrevet en forklaring til. Men heldigvis, så har man altså optaget flere foredrag på bånd, hvor man har forklaret de der symboler. Og så ved at skrive bånden af og bearbejde dem til skriftsbog, så er det altså muligt at udgive dem. Og de sidste 56 symboler, de kommer så i de to sidste symbolbog, 5. symbolbog og 6. symbolbog. Og 5. symbolbog kom i 2012, og 6. kommer så i det her år 2015. Så det er også et fantastisk symbolværk. Det er landkort over, og det landkort over hele universet, og det inkluderer han så også i sit verdensbillede. Men Martinus siger, at hans mission eller hans arbejde, det var færdigt dengang, han var blevet færdig med livets bog. Han bruger den vending, at nu var der nok materiale til, at menneskene kunne få kosmisk bevidsthed her på denne klode. Det lyder måske lidt mærkeligt, men Martinus forklarer, på denne klode har der tidligere været meget højt udviklede mennesker. De var så langt forud for deres samtid, og de kunne så ikke få den undervisning, de skulle have. Så når de døde, så var de så nødt til næste gang inkarnere på nogle højere kloder, hvor de kunne få undervisning. Det er, hvis man kommer fra en lille landsby, så er man nødt til at tage ind til en større by for at komme i realskole, og så må man ind til en større provinsby for at få studentereksamen, og så må man til Aarhus eller København for at kunne studere. Nogle gange så må man flytte sig lidt for at kunne få en højere uddannelse. Og sådan har det altså også været her på jordkloden. Der har været meget højt udviklede mennesker, som var modne til at få kosmisk videnskab, for åndsvidenskab, men det kunne de ikke få på den her klode, så må de inkarnere på andre kloder. Og Martinus siger, nu kommer der ikke flere verdenslærer på denne jordklode. Nu skal menneskene selv gå resten af vejen frem til fuldkommenhed. Man skal blive, meningen med det er, at vi skal blive selvstændigt tænkende væsener. Og det er formålet med åndsvidenskaben. Det er ikke at få folk til at tro på sandheden, men det er altså at få folk selv til at erkende sandheden og selv træne sig op og øves i at leve i harmoni med livsloven og leve i harmoni med sandheden. Det er altså en trænings- eller en øvelsessag. Som sagt, så siger Martinus, hvad vil det hjælpe, hvis man sendte den nye Jesus ned? Han blev korsfæstet og sagde en masse kloge ting. Det er ikke det, man har brug for, de her kosmiske analyser. Og i slutningen af 7. bind af livets bog siger Martinus jo også, at ved at læse og studere hans værk,
så kan man faktisk godt få kosmisk bevidsthed. Han kaldte det dog teoretisk kosmisk bevidsthed. Så det var en vældig gave, Martinus har givet os ved at lave sådan et verdensbillede. Og det Martinus han vil med livets bog, det er, at det er en håndbog i at iagttage livet. Man skal ikke tro på noget som helst af det, Martinus skriver. Man skal holde det op mod sine egne erfaringer og op mod logikken. Og Martinus han ønsker altså, at man skal være så kritisk som muligt over for hans værk. Og jeg kender en svensk pige, som engang læste livets bog i 19 med det formål, at hun ville finde fejl i livets bog. Men det fandt hun ikke. Jamen, så ville hun læse anden bind og se, om hun kunne finde nogle fejl der. Der fandt hun så heller ikke nogen fejl. Jamen, så ville hun læse tredje bind for at se, om hun kunne finde nogle fejl. Der fandt hun heller ikke nogen fejl. Og så kan I måske gætte med, at historien fortsætter. Så læste hun syvende bind, og hun synes heller ikke, hun fandt nogen fejl. Jamen, så havde hun jo den ideelle holdning til Martinus' værk. Man skal være umådeligt skeptisk. Man skal tvivle over for det. Man skal overhovedet ikke acceptere noget som helst. Det skal bygges op på egne erfaringer, videnskabsresultater og logikkens love, og man skal kun acceptere noget, når man ser det bekræftet. Og jeg vil sige, i de 50 år, hvor jeg har læst Martinus, der har jeg ikke oplevet noget, som modsiger Martinus' analyser. Men jeg kan heller ikke sige, at jeg har fået bekræftet alle Martinus' analyser. Men indtil dato har jeg ikke oplevet noget, som modbeviser Martinus' analyser. Og derfor er det altså også en forskningsopgave, som ikke bare går på ét liv, det går ud over flere liv. Og på et tidspunkt sagde Martinus, man vil kunne læse mit værk med inspiration 3-4 liv efter hinanden. Hvad mente han nu med det? Men jeg mener, at det må jo så betyde, at det tager alligevel 3-4 år, 3-4 liv, at før man virkelig får det integreret i sin egen personlighed. Men det er i virkelighed en håndbog i at iagttage livet. Man kan få en botanikbog, en flora. Det er en god hjælp til, når man selv skal lære at iagttage alle blomster og lære alle navne at kende. Det er en bog til iagttagelse af planter. Og Martinus' hovedværk, Livets Bog, det er en bog til iagttagelse af livet, ikke sandt? Og der mener Martinus, at den absolute sandhed, som han oplevede i sin bevidsthedsudvidelse, den har vi mulighed for at få adgang til ved at læse hans analyser, ved at læse hans argumenter for, at det er sådan og sådan, og ved at argumentere på den måde. Jeg har fornemmelsen af, at tiden er ved at løbe ud. Så jeg synes jo også, at det er fantastisk det her med, at Martinus har skrevet for hele jordkloden og for alle mennesker, ikke sandt? Og det er ikke noget, man skal tro på. Man skal få det bekræftet med sine egne analyser. Og det er det så, jeg sagde til at begynde med, det var den her gode historie. Tænk sig, så bliver der født en lille dreng op i Nordjylland og så videre. Og da han er 30 år, så kommer han til alverdens viden, og han kan lave et værk på 10.000 sider. Og Martinus gjorde meget ud af at understrege, jeg har ikke læst, jeg har ikke studeret. Og han ønskede lige frem på et tidspunkt, at en medarbejder skulle rejse rundt op i Nordjylland og interviewe folk, som havde kendt Martinus, før han var 30 år. For Martinus ville altså gerne have dokumenteret, at han har ikke læst, han har ikke studeret. Han har bare lært at læse og regne og lidt bibelshistorie. Han gik kun i skole i 7 år, så han lærte ikke ret meget. Fordi Martinus, for ham var det vigtigt at være et levende eksempel på, at man kan komme til den højeste viden igennem sig selv. Altså at man kan få den her åndelige vej igennem sig selv, uden at skal have guruer og lærermestre og præster og paver osv., at man selv kan opleve det hele. Og så siger Martinus, ja, nu tror I måske nok, at jeg praler eller så videre. Men det, der er så dejligt, Martinus, det han siger, jamen alle de vise, der har været foran mig, de har fået den viden på denne måde. Og alle dem, der kommer efter mig, vil også få det. Og det vil sige, at det er ikke noget særligt for Martinus. Alle vi, der er i denne sal, vi vil også alle sammen på et tidspunkt kommer til at opleve den absolute sandhed igennem os selv, ikke sandt? Og der er du så ved at studere Martinus' værker, så er vi altså faktisk godt på vej i denne uddannelse, ikke sandt? Og Martinus taler jo om, at man må træne og lære og øve sig før. Det går af sig selv, ikke sandt? Og vi er jo ved at træne vores næste kærlighedsevne op, men vi er også ved at optræne vores intuitionsevne. Det er jo intuitionen, som ligger bag den kosmiske bevidsthed. Og hver gang vi læser lidt i Martinus' analyser, så er det faktisk en stimulans for vores intuitionslegeme. Hvis man går på fitnesscenter og løfter jern og skrot osv., det er jo en stimulans for det fysiske legeme. Hvis man læser til ingeniør eller økonom, jamen det er jo en vældig stimulans for intelligenslegemet. Og hvis man har lidelser, eller hvis man studerer
poesi eller digt, og ja, det kender jeg jo ikke noget til, vel. Men altså, man kan, der er dejlig musik, og der er mange ting, som i den grad stimulerer følelseslivet, ikke sandt? Men hvis man hver dag gør det til en vane at læse lidt i Martinus' bøg, så er det også en vældig stimulans for intuitionslægemet, ikke sandt? Så det vokser og vokser. Så jeg tolker jo altså, det er måske min ekstra tolkning, men jeg tolker det lidt, hvis man er interesseret i at læse Martinus' værk, sådan en 3-4 liv efter hinanden, så vil man efterhånden få optrænet sin intuitionsevne så meget, at så man faktisk vil være moden til at få kosmiske glimt og kosmisk bevidsthed. Og til den tid, så vil vi så altså også alle sammen få lov til at opleve, at vi vil få den højeste viden igennem os selv, igennem kosmiske glimt og kosmisk bevidsthed. Tak.